Det ser fandme godt ud, det, Anders. Det ser rigtig godt ud. Jeg har lige grillet lidt og lavet lidt lækkert entrecôte med grillet sommergrøntsager, let citron, 10 mand rosmarin og så godt med olie, salt og peber. Så Mike, lad os da lige smage på det. Det bliver vi nødt til. Imens du lige smager, Mike, så kan jeg jo sige, så har vi skænket et rigtig lækkert glas Haren Pinot Noir fra Monterey County i glasset, som skulle matche rigtig godt til det her. Skål, Mike. Ja, det smager bare ligesom det skal. Hold op. Dejligt saftigt, dejligt kølig Pinot Noir. Det er helt perfekt til det her. Ja. Det er bare sådan et match, der er fuldstændig ufejlbarligt. Altså, mere af det. Ja, Mere af det. Det er sådan... Det smager af sol, sommer og... Jeg skulle til at sige barndom, men det er svært, når man drikker kølig Pinot Noir. Ja. Kold Pinot Noir. Jeg kan jo kun sige, sådan noget som Haren Estate Pinot Noir er jo perfekt at servere ved de der 14-15 grader. Let køligt til sådan noget dejligt sommermad her. Kan vi varmt anbefale. Og hvis man er lidt mere tørstig efter noget med lidt mere smæk på, så kan man sagtens tage kappen også. Ja. Men det sjove er med Pinot Noiren, det er, at den er mere alsidig, end man tror. Den kan det der. Virkelig. Skål derude. Skål. Skål. Tak for mad. Tak for mad, ja.